familie, det er et firma, Claus og jeg har startet for 4 år siden. Vi har begge to en baggrund i designverdenen. Jeg er egentlig uddannet grafisk designer, og Claus er uddannet møbelsnikker. Vi har altid haft sådan en kærlighed til møbler. Første år, det brugte vi på at tegne en kollektion, og det gjorde vi hjemme i vores lejligheder. Der var folk fra hele verden, der var interesseret, og det var rigtig positivt. Det havde vi ikke lige set komme. Så i dag, 3 år efter, der har vi jo forhandlet rundt omkring i hele verden, og samarbejder med indretningsarkitekter også. Vores tilgang, vores designtilgang, det er jo sådan stadigvæk en skandinavisk sådan, enkelhed, og vores materialitet er også, og farvepalette, det er jo også en meget sådan, nordisk eller skandinavisk tilgang. Det første møbel, det der sådan kickstartede hele ideen om at skabe et møbelbrand, det var vores tøjstativ, der hed Libertine Rack. Det kom så lidt af, at jeg altid havde et tøjstativ, som jeg altid faldt over derhjemme. Der er sikkert nogle ben ud. Og jeg havde brug for noget, der var ind til væggen. Og så sad jeg og tegnede på det, og synes egentlig, det var ret sjovt. Så, som man kan se, så er det selv meget enkelt tøjstativ, altså med flere forskellige funktioner. Der er skohylde, man kan stille skoene selvfølgelig nede og oppe her. Og man kan også smide en sportstaske eller en hat, eller hvad man nu har, op på den her hylde heroppe. Med vores libertine i krom her, der har vi også stangen i krom. Altså der er ikke noget træ inkorporeret i det her produkt her. Men det er vi egentlig også ret glade for, det her. Vi kigger jo enormt meget på sådan arkitektur, og så har vi også en stor sådan forkærlighed for materialer og for geometri. Det tror jeg, man kan se, at det er det, der går igen i hele vores kollektion, at der er en geometri og en logik, altså både sådan kompositorisk, men også i forhold til hvordan materialerne er sat sammen. Vi har arbejdet meget for en tese om, at når vi designer et møbel, så skal det være et, der sådan kan leve i lang tid. Og sådan. Det er jo med til også, at produktet bliver bæredygtigt. Vi har lyst til at lave nogle møbler, som er måske lidt mere nedtonet og raffineret, og som man i virkeligheden kan sætte andre møbler til, altså, hvor man sådan kuraterer og sammensætter sit hjem. Så man går ikke ud og køber sådan en spisestue, som man gjorde for 30 år siden. Altså, det er der ikke, der rigtig gør. Nu kan man godt lide at blande med noget arvestykker, noget personligt og en ny stol fra et firma, og noget fra det andet, og sådan kuraterer og sammensætter. Det kan vi egentlig ret godt lide. Så vil jeg gerne vise vores visbord, som er et spisebord. Det kan også godt være et arbejdsbord, for det er skyld, men et spisebord, hvor vi har koncentreret os om at designe et bord, som har sådan et arkitektonisk udtryk, stramme linjer, men med indbyggede detaljer. Vi kan jo godt lide den her materialitet med, at man har noget metal, og der mødes med noget træ, som er varmt, og så den her overflade her, linoleum, som er brugt oven på pladen her. En anden detalje med vores misbord, det er, altså når, bortset fra derfra hjørnet her, så er det den her løsning her. Altså man har saven, der går ind her og mødes her med den her. Den botter man sammen her, og så har vi lavet sådan en magnetløsning her med sådan en lille skal, som man sætter på. Og det gør så, at vi slipper for synet af stribold, men vi skaber faktisk et forløb, et visuelt forløb, der går igennem den her sav, som er her.